rigtigt? Peger det på jer? Chang with a banger. Chang with a banger. Ej, hvor var det flot klaret, drenge. I flyver simpelthen af liften. Det må være de der Red Bull, der giver vinger, ikke? Og I er ikke de eneste to, der drak af den før. Red Bull giver dig vinger. Så I troede simpelthen, I kunne flyve af liften. Jeg plejer altid at spørge, hvis der sidder andre ved siden af, hvilke vej de skal til. Fordi ellers ender det med, at der kommer en, som lige pludselig bare kører forbi en, så man vælter. Søren peger den helt rigtigt. Den blev bare ramt i liften igen. Ja, jeg skal nok filme. Det er derfor, I skal køre først alle sammen. Jeg kan ikke filme jer, hvis ikke I kører først. Men den er tændt. Kom nu, dreng. Nu er den kørt i 1 minut og 58 sekunder, uden I er kommet videre. I skal bare vende sådan der. Det var fedt gjort, Dennis. Er du klar? Jamen, jeg filmer jer alle sammen. I skal bare køre. Så tager jeg op den vej, når I kører. Det er også så mega irriterende. Men jeg vil gerne have sådan en pind, som han kører med.